Værgeakupunktur, specialister i smertebehandling. Her kan du høre Peter Damgaards historie. Peter er en af vores mange patienter, der har stor glæde af vores behandling. For 3 år siden vågnede jeg op en mandag morgen og havde voldsomt ondt i min nakke. Jeg kontaktede min læge, og de formodede, at det var en diskusprolaps. Og så skulle jeg vente til november på at kunne få en scanning. Jeg var heldig at komme til Viborg og få en scanning der en torsdag eftermiddag. Resultatet af scanningen får jeg fredag morgen, og da jeg kender værgeakupunktur, sender jeg den ind til dem, og de kan se, at der sidder 2 diskusprolapser, som de mener, de kan lindre mig for. Jeg kommer ind og får en behandling samme dag, og jeg får faktisk lindring samme dag. Jeg får, jeg tror 5-6 behandlinger hen over 14 dage, som gør, at jeg faktisk kan starte på arbejde igen 14 dage efter. Så jeg har tænkt, at jeg har været temmelig heldig. I dag laver jeg nogle øvelser, 7-8 minutter hver dag, som gør, at jeg kan vedligeholde min ryg i min alder. Jeg kan cykle, jeg kan løbe, jeg kan svømme, så jeg er ikke forhindret af noget den dag i dag. Værgeakupunktur behandler blandt andet smerter i bevægeapparatet, nakke, skulder, rygsmerter og meget mere. Se mere på www.værgeakupunktur.dk, og husk, værgeakupunktur bruger vi helt unikke akupunkturpunkter.